Goddag. Jeg hedder Bjørn Pauli, og jeg er 76 år gammel. Jeg har været i statens tjeneste i 43 år. Det her seminar i dag, det er Jørgen Skovstad. Det er ikke politiet, der redegør for noget som helst i forbindelse med, hvem man mener hvad osv. Den 10. november 1967 bliver jeg ringet op. Vi har et formodet drabstidspunkt 10.48, fordi alarmen går 10.55. Allerede kl. 13 bliver jeg ringet op, fordi Rigspolitiets rejsehold bliver alarmeret fra politiet i Aarhus allerede kl. 11.25. Det er en halv time efter. Jeg blev bedt om at køre til Aarhus. Der var et drab, og så er der ikke mere snak om. Ikke noget med hvem og hvor og hvorfor og hvad var klokken. Det er bare med at komme afsted, så tager vi det op. Og så kom der nogle folk fra Ålstrup, og der kom nogen fra København. Så da vi nåede, da jeg kom til Aarhus, der var det et stort forvirring. Og det er ganske normalt i sådanne situationer, hvis ikke man er vant til at have med sådan noget at gøre. Derfor har vi én regel. Regel nummer et i rejseholdet. Vi har mange regler. Men regel nummer et. Bevar roen. Og da vi sådan i løbet ved 17-18 tiden, der var vi vel en 6-7 mand fra rejseholdet. Der var det lokale kriminalpoliti, og der var også ordenspoliti. Og vi samlede så klokken 18.30, hvor det er chef for kriminalpoliti i Aarhus, Jørgen Victor Iversen, som redegjorde for, hvad er der sket. Og samtidig ligger der alle, uanset hvad de havde foretaget sig. Om de havde kørt med hundepatrulje, eller de havde spærret af, eller de havde foretaget afhængere, eller hvad. Alle afleverer en rapport, så vi ved nøjagtigt, hvad hver enkelt politimand har foretaget sig efter det tidspunkt, hvor drabet skete. De rapporter lå i en stor stak på bordet. Og da vi så var færdige og havde spist og sundet os, så begynder chefen at dele os lidt op i nogle hold på en eller anden måde. Og samtidig er der to mand, der bliver sat i en form som sekretariat, fordi nu skal vi altså have styr på. Vi skal vide, hvor er alle de rapporter. Bevar roen. Cementer tingene. Og det bevirkede, at sådan en drabssag bliver normalt opdelt i hovedgrupper og undergrupper. Hovedgrupperne, det er romertallet. Romer 1, det er altid de første. Hvad sker der? Hvornår alarmerer man? Hvem er derude først? Hvad foretager de sig? Og så videre, og så videre. Romer 2, det er normalt gerningssted. Hvordan ser det ud? Er det en villa? Er det et hus på landet? Og hvordan er det? Og så videre, og så videre. Nummer 3, det kan være obduktionen af den dræbte. Og så 4, det kan være familieforhold, 5, det kan være dit og dat. Og i denne her sag, tror jeg, vi er oppe på noget med 50 hovedgrupper. Og det er altså kartotekskasser med A4 rapporter i hver. Og de enkelte rapporter får så arabertal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. For at styre det, har man kartoteker, navnekartoteker. Alle dem, der er afhørt. Hans Peter Jensen, han er afhørt i Romer 6, nummer 7. Så skal vi hen i Romer 6, nummer 7. Der kan vi se, hvad har vi talt med ham om. Kassen ved siden af, det er dem, der er nævnt, men som ikke er afhørt. Og så på den måde bliver de flyttet rundt og kædet sammen. Der er tre oplysninger på en bestemt mand. Ham skal vi vist nok have fat i, og så videre. Og her havde vi også kartotek over biler. Jeg tror, der var 1.500 biler, bilnumre. Vi havde tidstabel.
ikke alene for drabet den 10. november, men vi havde det med hr. og fru Lok Hansen helt fra den 1. november indtil drabstidspunktet. Skive med morderen. Jamen han er jo løbet, han står jo ikke og venter på os nogen steder. Nej, ham skal vi slet ikke lede efter. Vi skal cementere, vi skal fastholde situationen, hvordan er den, så vi kan hele tiden gå tilbage og sige, det der passer, og det der passer ikke. Og derfor blev man delt op i et par hold. Den udvendige og den indvendige cementering. Og det foregik ved, at der var en rejseholdsmand, der havde den udvendige, så var der en, der havde den indvendige, og så var der en, der havde alle biler, og en fik tidsskemaet. Sådan begyndte vi at starte op. Og jeg fiser lige her. Vi siger her, ja. Sådan. Her. Det. Jeg skal lige vende mig. Det her, det er Oddervej. Det her, det er Hestehalevej. Det her, det er det, vi kalder Hestehalen. Hvor Lok Hansen, de boede her. Her har vi en sti. Vi kalder Kirkestien. Nordfor er der skov. Og herovre på den anden side er der også et stykke af Marcelsborg skov. Det vi gør, det vil sige, allerede de første par dage, der var hele området afspærret med røde og hvide plastikbånd. Og så var det bevogtet om natten. Der holdt en politibil op i Hestehalen, og der sad en mand inde i huset, nede i kælderen. Altså ingen chancer nogen steder. Det vi så, ham der står udenom og så videre. Det er noget fortegnet det her. Men der holder en bil i den nordlige del af Hestehavevej, og en der i den nordlige del, og en i den sydlige del. Og så holder der en bil her. Ja, det her, det er plejehjemmet. Og her, det er ud for nummer 3. Der holder en slagtermester. Han er inde med varer her. Der kommer en bil kørende her. Det er en kørelærer, der er på vej ned med sin elev, der skal sættes af nede ved plejehjemmet. Og der er et eller andet sted her, der er en eller anden fabrikant, der holder igen for at lade skolevognen passere. Det vil sige, på den måde her har vi så cementeret, ud over hvad vi så har af oplysninger om folk, der er ude at lufte hunde, postbuddet, der gik der. Vi spørger jo ikke folk, om de har set nogle mærkelige nogen. For hvis det nu var ham der i nummer D, der havde været morderen, så havde de jo ikke synes, at han var en mærkelig mand, for han hørte jo til i området. Nej, hvem har du mødt? Hvem har du set? Hvem har du talt med? Så afgør vi andre, om det er rigtigt eller forkert. Og sådan var det. Og det, der så sker, vi tager den lige lidt bagfra her, så tegner jeg lige huset op bagefter. Heroppe, og vi skal sgu have det hus her, helt herhen. Se, her er hoveddøren. Jeg skal nok lige tegne det der op lidt senere. Det, der sker her, nej, de der biler har vi fuldt tjek på, bortset fra den der. Yes. Det er en grøn Austin Partner eller Morris 1000. Morris Mascot. Ja, undskyld. Der er frit vand, og der er nok af dem. Og jeg tror, vi har afhørt omkring
100, men den bil, den irriterer os grænseløst. Den vil vi ikke være med. Vi ser den baglæns, fordi fru Lise Christensen, hun løber ud her i kælderen og løber den her vej ned. Gerningsmanden, hvordan han er kommet ud af huset, det ved vi ikke. Men han er formentlig gået ud, fordi døren står åben, siger Irma Fria Rasmussen. Han er formentlig gået denne her vej, og så kommer fru Christensen og overhaler ham her for at løbe herover. Og her ringer hun 10:55 til politiet. 11:02 er der en ambulance, og 11:05 er første politibil. Der lugter af krudtrøg, når de første er til stede. Og så går det ellers stærkt med, hvad der sker i de nærmeste minutter. Selve villaen, den har ikke interesse. Den har heller ingen interesse. Der er en stue her, og så er der... Vi tager en dør her. Og så tager vi her. Der er noget køkken. Og så er der... Så er der en trappe her. Og så er der en herovre. Sådan. Og så er der en vej mere. Her, den går den vej op. Og der er der en vindfang, og den går den vej op. Sådan. Den er entréen. Hallen. Dette, det er køkken. Det her, det er stuen. Hallen er her trappen ned til kælderen. Herover der er soveværelse og værelse, uinteressant. Det er her, det foregår. Der står et skrivebord her. Og hele den formiddag, det er ufatteligt. Fordi der er så meget renneri i det hus. Der er en mand, der ender vasketøj. Der er en, der kommer og afleverer bøger. Der er nogen, der ringer. Og han går, og den ene går, og den anden kommer. Der er dårlig tid til at sidde ned. Så lige pludselig, det er omkring kvart i 11, 45, 48, der ringer det på døren. Og Marie går ud, som Jørgen Skovstad siger, åbner. Der er lidt parlamenteret, men kom indenfor, hvis de kan gøre det kort og godt. Hun tager ham med herover, lukker døren. Hun står her, og han står her med pistolen der. Der bliver ikke diskuteret ret meget. Så bliver der sagt bang, bang, og så falder hun op, og han går ud. Der er fru Lise Christensen kommer op. Hun står cirka her. Hun er ved at blive vælte ham. Han går ud, skyder hende, og hun falder om, ligger på maven. Hun har kun signalementet efter det, hun ser, da han står i døren. Hun ligger på maven og ser så efterfølgende, at døren står åben, og derefter kravler hun herud på terrassen og råber om hjælp, samtidig med at fru Christensen hernede fra kælderen løber ud og ned ad Oddervej og formentlig overhaler gerningsmanden for Allerbeer hernede i nummer 1. Det er sådan, det ser ud. Og det vi så gør, det vil sige, at vi registrerer alt, hvad vi kan finde. Af fodspor, af henkastet cigaretskod, ølkapsler, snustobakdåser. Alt bliver samlet sammen, og hvor det er fundet. Gerningssted på samme måde. Så nu kommer vi jo allerede frem til lørdag morgen. I løbet af natten har vi bedt to mand fra våbenteknisk afdeling i København om at tage herover, fordi de skal finde ud af det der skyderi. Der kommer også to mand fra det, vi kalder Centralbyrået for Identifikation. Det er dem, der leder efter fingeraftryk. Og så går man ellers i gang med at undersøge. I første omgang, der tager vi det her område omkring hallen og sikrer simpelthen alt, hvad der kan have relevant. Først
Den første mand, det er en fotograf. Han fotograferer ud over det, der er blevet taget. Vi begynder helt forfra. Det er at fotografere, sådan ser det ud. Derefter leder vi efter fingeraftryk, andre spor, andre ting. Hvad har gerningsmanden efterladt sig? Hvad kan vi bruge på at identificere ham på? Og så videre, og så videre. Og jeg kan nævne en lille trøjosum for at se, hvor langt vi kommer. Herinde, der fandt vi en lille blyant. Vil man ikke kendes ved. Igennem fabrikken fandt vi ud af, at den var solgt fra en boghandel på Højbjerg Torv til fru Marie Rolok Hansen. Altså, det var ikke gerningsmanden, der havde tabt den blyant. Men vi er helt nede i detaljerne. Hvad har vi så af beviser? Se, det er den gerningsmand, der er efterladt. Det er meget, meget, meget lidt. Meget, meget lidt, men meget værdifuldt. Herovre ligger der 1, 2, der ligger 3 tomme patronhylstre. Der ligger 2 skud. Jeg kan sgu ikke huske, hvor fanden de var, men de sidder her. Det er ligegyldigt. De sidder i væggen. Der er 2. Og herude i gangen, der ligger der 1 patronhylster og 1 projektil. Det vil sige, vi har nu 4 patronhylstre og 3 projektiler. Den sidste projektil sad i venstre skulderblad på Marie Rolok Hansen, da vi obducerede hende senere på dagen. Det er, hvad vi har. Og så har vi nogle forskellige signalementer, som vi sådan har støbt lidt sammen. Jeg ved, skal jeg tage og snakke våben nu, eller? Vi kan godt lige... Skal vi lige tage... Var der ikke også sådan en fingeraftryk? Ja, ja. Alt hvad der var, det gælder ikke bare her. Det gælder hele huset. Fordi gerningsmanden kan have været der før. Det gælder stuen, det gælder køkkenet, det gælder alt med fingeraftryk. Selvfølgelig nærmest her omkring. Vi havde jo ikke den store idé om fingeraftryk, fordi han har ringet på her, og så har han lukket døren op. Det er sådan set, hvad vi ved. Så det der med at rode og rave i skuffer og skabe, det var der ikke noget, der tyde på, men det skal ikke afholdes fra at gøre det alligevel. Vi fik identificeret samtlige fingeraftryk på dem, der legalt kan have afsat dem. Herude i hallen, der havde vi 2 i den der lille hall der. Der havde vi 2 detaljer af fingeraftryk helt nede ved gerintet. Og vi tog dem med. Der skal være 10 punkter. Og det var der ikke, men man tog dem med for en sikkerheds skyld. Men de 10 er ikke egnet til at identificere med. Det er den ene ting. Den anden ting, hvorfor skulle han ligge og kravle rundt der? Der er ikke rigtig nogen sammenhæng med det. Men jeg kan fortælle lidt om våbnet. Kan det være interessant? Ja. Ja. Se, det er jo, det tager vi jo sådan i små poser. Og siger nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Og så tager vi sgu da lige og prøveskyder dem i vores våbentekniske afdeling over i København. Og de 4 patronhylstre er afskudt med et og samme våben, nemlig en Walther P38 9mm. Og hvordan kan vi sige det? Det skal jeg gøre sådan... Ja, vi har jo ikke pistol, men vi har... Vi har en patron. Den ser sådan ud fra enden af. Og kommer en kugle herud. Sådan ordentligt. Sådan her. Bum. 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 I bunden af disse patroner, der står G, E, C, O,
5-9 millimeter. Herhen, det er en fænghætte. Den er rød. Se, jeg må hellere tage den hernede, så vi kan... Nej, vi kan godt. Se, det der sker, det er, når den her patron bliver skubbet ind i kammeret på en pistol, så kommer der sådan en stor jernklods, et bundstykke, og banker den ind. Bang! Og det vil sige, det er herude sidder nogle små mærker, som er afsat af bunden af denne her bundstykke. I det øjeblik, man samtidig, når den nu sidder inde i kammeret her, se, vi kan se, det er en pistol, for en revolver har ingen krav. Det er en pistol, og herinde, der er der sådan en lille sjov hakkert. Den kalder man en udtrækker. Og i det øjeblik, den bliver slået ind, så skyder vi, så trykker vi på aftrækkeren, bam, der trykker vi ned på fænghætten, som består af noget knaldkviksøl eller noget bomuld, som så antændes og sætter i alt det krudt, der er her. Og det udvider sig, og det gør, at projektilet, det farer afsted ud i vor herres fri natur. Det, der sker, det er, der kommer et modsvarende tryk den anden vej. Den der kalder vi en udtrækker. Den har fat hernede under. Fordi længere ude... Så når vi nu trækker, den trækker patronhylster ud, så sidder der sådan en lille sjover her. Den kalder vi en udkaster. Og i det øjeblik, den der ramler på der, så siger den svupti, og så bliver positivet smidt ud til højre. Det vil sige, at vi har tre ting her. Vi har et mærke fra slagstiften, vi har et mærke fra udtrækkeren, vi har et mærke fra udkasteren, plus at vi kan have mærker fra kammeret, og i den sidste ende også fra projektilet, fordi når sådan en den farer afsted ud igennem et løb, der er den her, var der 6 højredrejede riffelgange. Det betyder, at kuglen kommer til at rotere. Når den kommer ud, så fiser den rundt omkring sig selv. Det er for at holde stabiliteten, for ellers vil den bare falde ud og køre til højre eller venstre. Den her er stabiliseret sådan, så den kører den vej og dertil. Og derfor kan vi med sikkerhed sige, at Marie Rode Lok Hansen er blevet dræbt med en 9 mm pistol af mærket P38. Og så vil jeg godt sige, at alle journalister og forfattere, med alt ræs og respekt for dem, det er vi jo nødt til. Jeg har det sådan, jeg kan kun fortælle jer sandheden. Og jeg vil, hvis der er noget, jeg ikke kan fortælle jer, så siger jeg, det vil jeg ikke. Eller også siger jeg, det vil jeg ikke fortælle jer. For ellers så kan jeg ikke have med sådan noget at gøre. Og det kan godt være, at der er nogle ting, som jeg stadigvæk har tavshedspligt om. Men jeg vil da lige godt, en af de mange utallige bøger, der er skrevet omkring drabet på Marie Rode Lok Hansen, der er der altså en eller anden forfatter, der har gjort et mægtigt kunstværk. Jeg har lige fortalt jer om 4 patroner. Jeg har fortalt jer om 4 projektiler, 3 på stedet og 1 i skulderen. Her er der en forfatter, der tillader sig den frihed at skrive. Politiets teknikere faldt i alt 6 patronhylstre og 3 projektiler på gerningsstedet. 2 projektiler i kontoret, 1 i hallen. Desuden blev 2 fundet under obduktionen på Marie Rode Lok Hansen, og 1 sad i kroppen på Irma Rasmussen. Godnav. Se, så kan man jo altså, så har man ligesom noget at arbejde med, hvis I forstår, hvad jeg mener. Samme forfatter
tillader sig den frihed at skrive, det er, at han uden ansvar. Jeg kan ikke sige det her uden ansvar. Jeg hæfter for det, jeg har fortalt. Men han skriver, kriminaltekniker Bjørn Pauli nævnede år senere, at kriminalteknisk afdeling med stor sandsynlighed har haft det rigtige drabsvåben til undersøgelse, men at det umiddelbart var blevet frikendt, da det ikke var en Walther P38. Det er uvist, hvad nu afdøde Bjørn Pauli bygger sine store sandsynligheder på. Og tak for det. Det var foreløbigt. Vi snakker. Ja, så ved vi det. Vi snakker videre, og jeg skal nok springe ind, for der er masser. Der er mere. I skal endelig spørge til, vi skal have ting frem på bordet. Må vi stille spørgsmål nu? Eller? Ja. Jamen, jeg har lige et par ting. Den ene, det er, jeg måske har spurgt om det før, men hvis man lytter båndoptagelsen igennem med Irma Rasmussen, ja, så siger hun jo direkte adspurgt, at hun ikke hørte nogen skud. Rigtigt. Hun siger, tænk, det kan jeg... Altså, han bliver, ja, spørger, hørte der skud fra kontoret? Ja. Tænk, det kan jeg ikke blive klar over. Nej. Og så siger jeg, er det teknisk muligt at sætte en lyddæmper på den P38? Ja, det vil jeg godt sige, det kan sgu være ligegyldigt, fordi det er for Lise Christensen, hun hører alle tre skud. Så hun hører alle tre skud? Ja. Men Irma gør ikke? Irma gør ikke. Og lyddæmper eller ej, det vil egentlig ikke ændre ret meget for os. Nej, men jeg synes men bare, at en lyddæmper, den peger jo ligesom i retning af en planlagt likvidering. Ja. Hvor en pistol, det kan man sige, det var for at skrue, det var for, ja, at altså, jeg synes godt, men, man kan sige. Men jeg tror, vi skal komme ind på det senere, fordi det er bestemt ikke min opfattelse, at gerningsmanden kommer for at dræbe Marie. Så er han skudt hende i døren. Færdig. Ja. Han går ikke ind i sådan en vipsestue. Han er kommet af en helt anden grund. Det kan være, det kan du komme ind på, så kan jeg supplere. Og hvis hun havde gjort, som han ønskede, så tror jeg, hun havde levet i dag. Undskyld, jeg siger det. Men det er min opfattelse. Men han møder op med en ladt pistol. Han har altså en grim hensigt, men det er egentlig ikke hans ærne. For så ville han bare skyde hende. Ja, gør. Hun skulle lige have gøre et eller andet, eller lade være med at gøre et eller andet, eller sådan. Motivet til dette mord er kærlighed eller jalousi. Det kan være porno, det kan være dit og dat. Vi har ikke kunnet finde et ordentligt motiv. Måske er det økonomi, penge. Det er meget svært at finde beviset derfor. Men beviset, det har vi. Det har gerningsmanden givet os til de fire tomme patronhylstre. De er produceret i Tyskland, Dynamit Nobel i Køln, og de er leveret til det tyske politi og grænsekorps. Men en overskudsproduktion, 2.000 styk, er solgt ud af landet. Det kan de ikke have i Tyskland, det er solgt til Danmark. Og der er det solgt videre 500 til Grønland, og vi har 1.150, der er solgt til Danmark, dyrehaver, dyrlæger, skovfoder osv. Ikke der har vi fundet det, og så har vi fundet 400 patroner i jagt og fiskeri i Aarhus. Dette jagt og fiskeri har også solgt 2 9 mm pistoler med 50 hver. Det vil sige, at der har været 300 patroner i Aarhus by, og så mangler vi en æske på 50. Den æske, den mangler vi. Den har en størrelse som sådan her. Den er lyseblå, og der står Dynamit Nobel 50 mm Gekko 55. Hvis vi får fat i den, så har vi morderen, og så ligegyldigt om han er levende eller død, så får vi lagt sag på sagen. Så er det slut.